Den næste figur, det er noget fra Økonomisk Råd, som viser, at der er nøje sammenhæng mellem, hvad det er for en type uddannelse, man har som den højeste uddannelse, og hvor hurtigt og hvor længe man bliver på arbejdsmarkedet. Og ude til venstre, det er så beskæftigelsesfrekvens, og jo højere op man kommer, jo større en andel af en gruppe har så tilknytning til arbejdsmarkedet. Der kan man jo se, at nu har jeg kun taget erhvervsuddannelser og folkeskole ud. Det havde jeg taget videregående uddannelser med også, havde den ligget endnu højere oppe. Og det er sådan set, det der er interessant samfundsmæssigt, det er i virkeligheden, at arealet under linjen, den er størst mulig. Og det har så også nogle samfundsmæssige implikationer. Der er en nøje sammenhæng mellem uddannelsesniveau og så den indkomst, de pågældende får efterfølgende. Det vil sige et generelt løft i uddannelsesniveauet. Det vil reducere antallet af borgere med lave indkomster. Og der er også en sammenhæng mellem uddannelse og så det, der hedder selvvurderet helbred. At jo bedre uddannelsesniveau man har, jo højere, jo bedre er sundhedstilstanden og den oplevelse af sundhedstilstand, man har. Og endelig så er der en nøje sammenhæng mellem adgang til gode boliger. Boliger er dyre, og en solid jævn indkomst, jamen det gør det jo nemmere for den enkelte borger at få sig en god bolig efterfølgende. Hvis vi kigger på nogle af de områder, vi har ude i samfundet, sundhedsområdet og også ældreforsorgen, så er der allerede i dag mangel på arbejdskraft. Der er virkelig meget mangel på arbejdskraft på sundhedsområdet. Det ved jeg fra arbejde i Sundhedskommissionen, og det er det største problem, man har i sundhedsvæsenet. Det er ikke mangel på penge, det er mangel på uddannet arbejdskraft. Og det bliver altså større i fremtiden. Den her figur, den viser antallet af borgere, der er 67 og over det fremskrevet frem mod 2040. Der kan I jo se, at det er mange flere ældre, vi får heldigvis, og dem skal vi selvfølgelig kunne betjene både med hensyn til en ordentlig sundhedsbetjening, og de er mere krævende alt andet lige end yngre borgere i forhold til sundhedsvæsenet, men jo også på plejehjem og håndtering i det øvrige, i det sociale system. Så sundhedsområdet og det, der i Danmark vil kalde sosu-assistenter, det vil der være meget mere brug for i fremtiden. Også meget mere end det, vores uddannelsessystem i dag er i nærheden af at servicere. Det er jo derfor, vi importerer så massivt meget arbejdskraft til specielt sundhedsområdet. Og hvis vi kigger på dem, der så gør et stort arbejde inden for sundhedsområdet og socialområdet i dag, så og alderssammensætning, så er der relativt mange af dem, som nærmer sig deres pension, og det vil sige, at de skal selvfølgelig erstattes af andre former for arbejdskraft. Går vi over på bygge- og anlægsområdet, så har vi også i dag mangel på arbejdskraft, og det bliver kun større i fremtiden. Den her tabel, den viser ansøgere til KTI på uddannelserne deroppe. Der kan man se, at søgningen til de uddannelser, det er faktisk faldet fra 200 til 129, de egnede ansøgere til byggeanlæg. Og ud af de, så er det kun sådan cirka halvdelen, det der hedder påbegyndt uddannelsesforløb, som rent faktisk påbegynder af dem, som faktisk er egnet. Og det gælder jo også, når man kigger på den seneste optagende. Det er 129, og det er faktisk lige det halve af dem, der kommer i gang. Og hvis vi så kigger på, hvor mange af dem, der så starter, bliver så færdige, jamen så er det jo et endnu lavere tal. Det er sådan cirka en tredjedel af dem, som egentlig var egnet. Så vi har jo rent faktisk et samfundsmæssigt problem. Der er nogen, der er klar, men vi er ikke i stand til i vores uddannelsessystem samlet set
at give dem en uddannelse, selvom vi har et behov. Og i dag mangler vi arbejdskraft på byggeanlæg, og vi importerer meget arbejdskraft. Vi står foran nogle enorme opgaver. Boligområdet, byggeri og vandkraft og manglende vedligehold af havne og den slags. Vi har simpelthen ikke arbejdskraften til det selv. Yes. Så er der... Det gik det lidt stærkt. Fiskeriområdet. Det er lidt fra Fiskerikommissionens betænkning. Nu ved jeg ikke, hvorfor den står og blinker her. Sådan. Så hold den op. Nå, men lidt fra Fiskerikommissionens betænkning, den viste, og det viser den her tabel også, som er antal licensindehaver i det kystnære hellefiskeri i område 47, det vil sige fra Diskobugten og nordover, at det er fra 13 til 20. Der er antal udnyttede licenser fra joller, det er steget fra 750 til 1029. Det gør jo, og der er jo ikke blevet større kvoter af den grund. Men det sætter et pres på det, men det betyder, at der er en overkapacitet i det fiskeri, og derfor er der mange af de her udmærkede fiskere, som rent faktisk har en relativt lille indkomst. Der er også nogen, der tjener rigtig godt, men der er en stor andel, der ikke gør det, og det binder rent faktisk noget arbejdskraft i det her fiskeri, samtidig med der i andre dele af samfundet i Nordgrøn mangler arbejdskraft. Det gælder både på fabrikkerne, hvor vi importerer arbejdskraft, men også i andre sektorer, som eksempelvis renovation og den slags. Noget det Fiskerikommissionen fandt ud af, det er, at der mangler sådan set også faguddannet arbejdskraft i fiskerisektoren. Altså fiskefabrikkerne, de stiller krav mere og mere specialiseret arbejdskraft, også hvis man vil lave en øget forædling af fisken her i landet, jamen, så kræver det mere, end det gjorde for 10-20 år siden. Det blev mere maskinelt, det arbejde, det er en anden type. I det kystnære fiskeri, så er der også stigende krav til de ansatte og til styring af økonomien. Og så er der selvfølgelig det havgående fiskeri, hvor vi importerer meget arbejdskraft, og det er både skipper og styrmænd og maskinmestre, selvom vi egentlig med fordel selv kunne uddanne nogle flere derfra. Og det siger jo sådan set, at inden for fiskeriområdet, jamen, der er også brug for både opkvalificering inden for sektoren, men jo der er også nogle muligheder for at omskole enten nogen, der er i erhvervet, eller måske begrænse tilgangen til erhvervet, mens der så er på andre områder i samfundet et enormt behov for uddannet arbejdskraft. Så det er nogle krav, det er ikke til folkeskolen, det er i virkeligheden til uddannelses- og arbejdsmarkedsindsatsen, der ligger efter folkeskolen, men det handler jo også om at give de unge mennesker et billede af nogle af de muligheder, der tegner sig ude i fremtiden, og rådgivning om det, vejledning om det. Hvis vi kigger på erhvervsuddannelserne, så kan man se, at dem, der er i gang årligt, der er tallet faldet fra 911 til 735. Og det her, det er lærepladser. Antallet af lærepladser, praktikpladser, som er en vigtig forudsætning i dag for at påbegynde en uddannelse, det er faktisk faldet fra 12 til 21, selvom der ude i samfundet har været stor økonomisk vækst samlet set. Så det er jo et problem for de unge for at komme i gang. Hvis man så kigger på, hvor gammel er de så, de her lærlinge, som er i gang på erhvervsuddannelserne, så kan man se, at de er ikke 18, de kommer ikke ud af folkeskolen eller relativt hurtigt efter det og går i gang med en uddannelse. Nej, i dag er de op omkring 27 i gennemsnit, dem der er i gang med en erhvervsuddannelse. Det er steget på en 10-årig periode fra 24,5 til 27, og man kan jo diskutere, om det overhovedet er en ungdomsuddannelse. Der er i hvert fald et eller andet helt galt her. Og det er jo så også noget, man skal diskutere med erhvervslivet og erhvervsuddannelserne. Ja,
Antal fuldførte forløb på de her erhvervsuddannelser er steget fra 411 til 446. Jeg vil lige sige, jeg beskæftiger mig ikke rigtig med gymnasiale uddannelser, fordi det kører egentlig rimelig godt. De unge kommer hurtigt i gang, og der er mange. Det er flaskehalsene derovre på erhvervsuddannelserne. Og det er nok også dem, der er i højere grad af målgruppen i forhold til dem, der ikke kommer i gang. Kønsmæssigt, så er der jo nogle enorme forskelle mellem, hvad er det for uddannelsestyper, som de unge tager, der påbegynder en erhvervsuddannelse. De røde søjler, det er der, hvor det er kvinder, og de blå, det er så mænd. Og der er det jo helt tydeligt, at på sundheds-socialområdet, ledelse, der er det kvinder, der er overtal, mens over på håndværksfagene, der er det typisk mænd. Så kan man sige, der er nogenlunde lige meget. Kan det ikke være lige meget? Jo, det kan man måske diskutere, men det tyder også på, at der må være et potentiale de steder, hvor mændene ligger meget lavt. Kunne jeg godt forestille sig, hvis man var lidt mere opsøgende, at man kunne få flere mænd ind på dem, som i dag ikke går i gang, og omvendt på håndværksfagene i forhold til kvinder. Så det er jo også noget med at italesætte de ting i samfundet og ude i vejledningen. Her er en figur med nogle farver, som viser, hvor mange lærlinge er der i gang, afhængig af geografien. Så kan man sige, at for hver 100 beskæftigede, der er der i gennemsnit 2,9 lærlinge i hele landet. Og der, hvor jeg har lavet nogle røde søjler, der godt nok ligger ned, så er man under landsgennemsnittet. Og der, hvor det er blåt, så er man over landsgennemsnittet. Det siger jo meget, det er meget sigende, det er de største byer, hvor der er flest lærlingepladser per beskæftiget. Mens de mindre, det er jo de gamle hovedkommuner, de jo så nogle af dem ligger meget langt under gennemsnittet. Det betyder jo rent faktisk, at man er ung og gerne vil i gang med en erhvervsuddannelse, og man har et myndighedskrav om, at du skal have fundet dig en læreplads, så er det jo meget vanskeligt på de små steder, fordi de er der jo ikke i praksis. Det vil sige, så skal de ud og søge lærepladser i nogle byer, som måske ligger meget langt væk. Og i øvrigt, så skal de også have adgang til et kollegie. Og der har vi rent faktisk en systemfejl, som gør de unge til sorteper i uddannelseslotteriet. Det er så noget, der heldigvis gørs noget ved det, ved at komme tilbage til. Men det er jo ikke så mærkeligt, hvis der er mange af de unge fra de steder, som ikke kommer hurtigt i gang med en uddannelse, som verden ser ud nu. Yes, så er der en figur til venstre, som viser, hvor mange af en ungdomsårgang er kommet i gang med en ungdomsuddannelse 2 år efter de går ud af folkeskolen. Og det blå areal, det er altså gymnasieuddannelse, det er det, jeg sagde. De kommer hurtigt i gang med en gymnasieuddannelse, og der er mange, der gør det, mens det orange areal, som jo er noget smallere bånd, det er erhvervsuddannelserne. Og det er altså meget få, der er hurtigt i gang med en erhvervsuddannelse. Og så skal jeg endda sige, at den her figur tager ikke de cirka 8%, som ikke er registreret og som ikke går op til en afgangsprøve efter folkeskolen. Så tallene er i virkeligheden endnu værre, end de ser ud her. Og man kan jo sige, at der er ikke rigtig sket nogen positiv udvikling i den 10-årige periode, sådan for alvor, andet end der er kommet lidt flere i gang med gymnasiale uddannelser. Peter, du er under 10 minutter. Yes, jeg er også mere end halvvejs. Godt. Hvis vi kigger på bygd, så kan man se, hvor mange af en 10. klasse har gennemført en uddannelse, når de er nået op i gruppen af 20-24-årige. Og der er altså stor forskel på, om det er en by eller bygd, som man har haft sit oprindelige folkeskoleforløb i. Ja. Der er endnu flere søjler, og den viser sådan set lidt det samme billede, at det er dem, som har en skolegang
op til 12 år i de små byer, de små distrikter, der er flest af ungemålgruppen. Landsgennemsnittet det er 35, mens der er nogen, som ligger meget højt op. Så der er brug for en særlig indsats, hvad det angår. Og nu kommer jeg lidt til, hvad er det, så vi gør. Jamen helt fremadrettet, så er det her jo ikke folkeskolen, der er, det siger jeg slet ikke, det er ikke problemet, det er et samfundsmæssigt problem, som vi er nødt til hele vejen rundt og hjælpe til med. Man kan sige, hvis ikke vi får løst de her problemer, så står vi med problemer med at få løst selv basale samfundsmæssige opgaver på sundheds- og socialområdet i fremtiden og ude i erhvervslivet. Så enten så får vi uddannet forholdsvis flere, eller også så bliver løsningen, og der er kun de to muligheder, hvis ikke man skal acceptere en dårlig offentlig service, så er det importere arbejdskraft. Og derfor så er det jo en national indsats, både for selvstyret, for kommunerne, for institutionerne, men jo også borgere og civilsamfundet, at få gjort flere uddannelsesparate efter folkeskolen, men også at have nogle sammenhængende indsatser og fokuserede indsatser for dem, der ikke er uddannelsesparate efter samfundet, eller efter grundskolen. Og så lige et indspark. Al international erfaring, den tilsiger, at gode resultater i matematik, det er det samme som at give de unge bedre fremtidsmuligheder. Så det er jo i hvert fald en ting, man kan tage med hjem. At det er en nøgle, og det giver sig selv uddannelse inden for eksempel sundhedsområdet og håndværksfag. Jamen der er det faktisk vigtigt med gode matematikkundskaber. Hvis vi så skal måle på, hvordan ser det ud, så er der altså rigtig mange steder, som vi gerne vil have bedre data. Jeg vil ikke sidde og remse dem op, men de står sådan set der, som Grønlands Statistik meget gerne vil have data på. Altså hvor mange timer får man og så videre. Og hvem forlader grundskolen uden uddannelse. Yes. Det sidste, det er lidt om finanslovsaftalen. Det er samtlige partier, der står bagved, og det var første gang, at man har haft så meget fokus på ungemålgruppen, altså på uddannelsesområdet. Og der er altså nogle nedslag i det her, som jeg heller ikke skal gå igennem i detaljer, men det er noget, som man vil have meget fokus på, også i næste års finanslov, og der kommer en sammenhængende plan på det her område, og har en særlig fokus på de steder, hvor ungemålgruppen er størst, og det er jo, som jeg har vist, især de mindre steder. Noget af det, der vil blive gennemført, det er faktisk en konference for unge fra mindre bosteder, for at høre, hvad mener de unge selv, hvad der skal til. Og det skal selvfølgelig kobles med øget brug af e-learning, bedre overgange og bedre vejledning. Og så vil man udbrede NUIKE-projektet, hvor man går ud og laver noget opsøgende vejledning små steder. Det er der i dag kun 2-3 steder i landet, men det vil man prøve at brede ud til hele landet på forskellige vis. Så vil man også i samtlige kommuner lave produktionsskolelignende forløb for dem, som ikke er kommet i gang med en ungdomsuddannelse, hvor man altså laver noget konkret brobygning, som ikke bare er en ny 11. klasse, men rent faktisk er noget, som kan gøre flere unge interesserede og i uddannelse og give dem til det. Og det skal så ske i samarbejde med kommunerne og brancheskolerne. Vi vil også se, at det er et problem, jeg nævnte med mangel på praktikpladser, man selv skulle finde det. Det vil man gå bort fra, sådan så at man, hvis der er plads på en erhvervsskole, og man er vurderet egnet i forhold til at starte, jamen så kan man komme i gang, selvom man ikke har en læreplads. Og det vil så også betyde øget skolepraktik i en periode. Vi vil også se, at der bliver bygget flere kollegier, som i dag er en væsentlig flaskehals. Vi er i gang, men det vil der komme yderligere af.
Så det er sige, uden at røbe for meget, så må man sige, det var der almindelig politisk enighed om, at det her, det var det største enkeltstående problem, vi har i samfundet. Det er, at der er for mange unge, som vi i dag lader i stikken. Og det er som sagt, det er ikke folkeskolen, der lader dem i stikken, det er os alle sammen i samfundet. Derfor er det også noget, vi alle er i en del af løsningen af. Og jeg vil slutte af med 4 åbne spørgsmål, som er relevant, og som man ikke kan svare på enkelt, og heller ikke skal her nu, men kan tænke over, hvor du siger, hvordan får vi skabt mere sammenhæng i uddannelsessystemet? Og hvordan får vi de unge hurtigere igennem systemet? Altså få gjort det muligt at skabe nogle ønsker om, hvor de selv vil hen. Det er jo ikke sådan, vi skal sidde fra centralt hold og bestemme over, hvor folk skal hen, men skabe nogle reelle muligheder. Og hvordan undgår vi, at unge falder ud i en flereårig periode og med risiko for at hænge fast uden for uddannelsesarbejdsmarkedssystemet, og i stedet for i højere grad risikere at komme ind i det sociale system. Og hvordan får vi sikret, at der bliver en planlægning i forhold til de enorme behov, der er for eksempel på sundheds- og byggeanlægsområdet, sådan så at vi uddanner frem mod de behov, der er i samfundet. Det er også et problem. Og det sidste, det er i virkeligheden noget af det, som man jo med fordel kan tage en diskussion om ude på de enkelte skoler, men jo også sammen med lokalsamfundet og erhvervslivet og i virksomhederne. Sige, hvordan får vi givet de unge nogle reelle og synlige pejlemærker i forhold til, hvor kunne de tænke sig at gå hen, og så gøre det muligt efterfølgende. Det er sådan set bare nogle åbne spørgsmål. Det er, hvad jeg lige havde. Mange tak, Peter. Yes. Er der nogen spørgsmål, eller lukker vi bare ned her i første omgang? Jeg regner med, at du er med i panelet i eftermiddag. Er det ikke rigtigt? Ja. Jo, så det er der, vi tager. Vi tager spørgsmålene i eftermiddag. Deltagerne her får også mulighed for at spørge ind til dit oplæg i eftermiddag. Så foreløbig, tak for det. Vi ses igen. Peter, ja, det er fint. Ja. Peter, før du lægger på, kan du lige sende mig slidesene? Det kan du tro.